Til det næste netværksmøde, der skal vi have et fremtidsværksted omkring netværksbaseret kompetenceløft. Og jeg vil lige fortælle lidt om, hvad jeg tænker på, når jeg siger det. For det første, så ligger der noget forskning omkring, hvordan man laver netværksbaseret kompetenceløft, som vi trækker på og er inspireret af. For det andet, så har vi i gang sat nogle pilotprojekter omkring kompetenceløft. Og vi vil kigge meget indgående på nogle konkrete modeller og forslag af det til, hvordan man kan gøre det i praksis i netværket. Og vi vil også gå ind og zoome lidt ind på, hvad der foregår lidt mere nede på mikroniveau. Forskning bag det her, det er noget, som Birgitte Holm Sørensen og Karin Levinsen har leveret fra DPU. Det er faktisk forskning i, hvordan man laver vidensdeling og organiserer vidensdeling på klasseniveau, altså blandt elever, som er superbrugere IT. Det er et begreb, der hedder pædagogisk videnledelse, og det er et meget fint begreb, men i virkeligheden så er der bare tale om organisering af videndeling. Konkrete modeller i forhold til det, som de her to forskere arbejder med, det er ambassadørmodellen. Og her der har man udnævnt nogle ambassadører eller nogle superbrugere, som har en specifik rolle med at træne hver deres lille gruppe af andre elever eller voksne i forhold til de ting, de kan med IT. Så er der en mere struktureret model, der hedder stafetmodellen. Her er der en gruppe, der bliver sat i gang med et projekt. Når de er færdige og kørt det igennem, så overleverer de til den næste gruppe, der så kører videre. Og til sidst har alle været igennem det samme forløb i en struktureret vidensstafet. En anden model, det er en, der hedder ressourcepersonmodellen. Og her er der naturligt nogle ressourcepersoner til stede, som man trækker på, og som kan være superbrugere og give en hjælp med hånd med. Men det er ikke nogen, der har en officiel rolle, eller som har udpeget en gruppe, som de skal arbejde med. Så det er lidt mere løs model. Til gengæld er en, som vi ser udspille sig rigtig mange steder forskellige rundt i klasserum i Danmark. Bare sådan noget, man gør, fordi det er naturligt og fordi det virker godt. Vi har selv kørt nogle projekter i det, vi kalder for IT-patruljen, hvor vi sidste år i nogle kommunale udviklingsprojekter prøvede at vende en kursussituation på hovedet. Så i stedet for at sende lærer på et kursus, så sendte vi et kursus, altså en konsulent, ud til lærerne. Det har virket rigtig, rigtig godt, og der er sket mange forankringer og projekter, der er blevet til noget i praksis, måske lidt til forskel for de mange kurser, IT-pædagogiske kurser, som der har været gennem tiden. Det er læring fra elev til elev, og fra konsulent til elev, og fra konsulent til lærer, og fra elev til lærer, osv. osv. Uanset hvad, så har det været fælles kendetegn, at kompetenceløft, det er noget, der sker helt ude på gulvet i undervisningen, hvis det skal virke. Så er man til stede, og laver man nogle nye ting, og prøver nogle ting af i undervisningen med støtte, så sker der noget nyt. Vidensledelse for voksne. Jamen et eksempel kunne være, at man lavede eksempelvis en lektiecafé for voksne, hvor man havde fælles forberedelse. En IT-vejleder eller en skolebibliotekar kunne eksempelvis stå for at lave dagsordner og indkalde en spændende person til et oplæg og finde gode ressourcer, som man kunne diskutere i fællesskab. Man kunne lave et kursusstafet, hvor man gik ind og sagde, at hvis der er nogen, der skulle på kursus, så var de forpligtet sig til at komme tilbage og undervise 3 andre lærere og måske lave et projekt i 3 andre klasser omkring det, de havde været på kursus i. Man kunne være radiatorlærer. At man ganske enkelt sidder og overværer en undervisning fra en anden lærer og suger til sig og ser, hvordan de griber den her sag an med at arbejde med det her projekt. Og hvis man tager en håndfuld elever med, som så sidder nede på radiatoren sammen med læreren, jamen, så er man mange, som har suget til sig i forhold til at arbejde videre med det. Man kan arbejde med at være en fødselshjælper, som IT-vejleder eller ressourceperson, når man går ind og starter et projekt op, og så har aftalt en skabelon for, hvornår man stille og roligt begynder at trække sig ud igen, og så de andre de kan begynde at overtage projektet, så det bliver deres eget i deres egen klasse. Gatecrasher. Hvis man har et rigtig godt projekt, jamen så kan man jo bare åbne døren og gå ind og crashe døren til naboklassen, lade ens egne elever undervise den klasses elever, og selv tage en snak og en dialog med den lærer omkring de faglige aspekter. Og endelig mediepatruljen, hvor det er børnene, der simpelthen overtager det her med at vidensdele omkring IT, og styrer en IT-vejleder går ind og laver rigtig, rigtig mange forskellige ting i forhold til spredning på skolen. Uanset hvad, så er der mange af de her modeller, som kører med, at man i virkeligheden blander det med lærer og elever en per vælling, og der ikke er den der strenge opdeling med, hvem der modtager og hvem der afsender viden. Så man kan godt diskutere, om det er vidensledelse voksne, eller om det bare er vidensledelse generelt, der er tale om her. Hvis vi går ind på molekyleniveau, så kan man sige, at i gamle dage, der var der noget, der hed en lærer- og en elevrelation, og det var sådan set det, der foregik i klasserummet. Nu har vi en anden mulighed, for vi har læreren og eleven, og så har vi også en ekspertrolle, man kan kalde ind. Det kan være virtuelt ved hjælp af et Skype-opkald, eller det kan være en, der kommer i et klasselokale og fortæller nogle spændende ting, de kan. Det kan være en ekspert, det kan være en forsker, det kan også godt bare være en elev eller en forælder, der kan et eller andet. Men altså, man hele tiden didaktisk går ind og overvejer, hvad kan vi trække ind af positive forstyrrelser? Og man som lærer selv er opmærksom på, at man jo skal styre de her forstyrrelser, så de foregår på en rigtig god måde, og ikke bliver til noget, der skaber støj. Så bolden er jeres. Jeg glæder mig rigtig meget til at diskutere de her ting på vores fremtidsværksted, og få jeres idéer til, hvordan I kan arbejde med de her ting, og tage de idéer, jeg har præsenteret, og gøre dem endnu bedre. Jeg glæder mig til at se jer.